Lars, skal cigaretter koste over 50 kroner per pakke? Ja. Lars Løkke Rasmussen er det her. Tillykke med fødselsdagen, Lars. Tusind tak. Vi har en gave alligevel, og det er simpelthen statsministerkandidatens mulighed for at svare helt hurtigt ja-nej på en lang række spørgsmål. Kommer Danmark til at tage kvoteflygtninge igen, hvis du bliver valgt i den næste periode her? Ja. Skal der flyttes endnu flere arbejdspladser fra hovedstaden til provinsen? Ja, det er svært, fordi det er ikke. Vi skal skabe flere statslige arbejdspladser i provinsen, ja, det skal vi. Lars, har du nogensinde haft den der drøm, hvor du sidder i en bil, og så ser du Kristian Thulesen Dahl og Mette Frederiksen gå sammen ind i kirken? Og så sidder du i bilen og banker på ruden og dytter og prøver at råbe af dem, men de kan ikke høre dig. Det er ligesom om du råber i vand, og så lukker de kirkedøren bag sig, og du sidder i bilen. Nej. Nej. Jeg har meget været drømme end det der. Men ikke det der, det er ikke godt. Lars, skal cigaretter koste over 50 kroner per pakke? Ja. Lars, kender du det med, at din politiske rådgiver siger til dig, Lars, hvem er du lige tager en tur på en hest? Det ser godt ud. Så siger du, ej, det er åndssvagt. Det er sådan noget, Morten Østergaard gør. Men så ender det alligevel med, at du sidder på en hest, der hedder Ib. Nej, det gør jeg ikke, fordi hesten Ib, det er en, jeg har mødt nogle gange oppe i kandestederne. Det er faktisk min egen sindssyge idé. Lars, vil du sælge lidt mere ytringsfrihed for flere pandaer? Det vil jeg simpelthen ikke svare på. Det er ikke så klart. Nej, det vil jeg ikke. Kender du det der med, at man sidder og læser en artikel om Venstres politik, men så halvvejs igennem går det op for en, at hov, det er sgu da Socialdemokratiets politik? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Kender du det der med, at man sidder og læser en artikel om Socialdemokraternes politik, men så halvvejs ind i artiklen, så går det op for en, nej for katten, det er jo Venstre, det handler om. Man bare læser forkert. Ja, det har jeg oplevet flere gange.